det er blevet brugt til at man indskriver denne inskription med kileskrift. Og det er det, som man brugte i det uratæiske rige. Vi har to vigtige inskriptioner. Den ene, det er inskriptionen, som vidner om grundlæggelsen Yerevan, Erebuni, der hvor vi også er kørt forbi her i dag, på vej sydpå til Horvirab. Og det her sted, det har også en inskription, hvor vi på den her sten har en inskription, der vidner om, at kong Agrishti indtog det her område og gjorde det til sit eget. Det er så dåbsbeviset for Garni, siger man. Og det er vi i 700-tallet før Kristi tid. Så først kommer uratæerne, så har vi forskellige lag fra antikken, så har vi 3 lag også fra den middelalderlige tid. Blot for at forklare, at det her det har været igen et sted, som har været beboet igennem næsten 2000 år, indtil mongolerne kom og ødelagde Garni. Nu vil vi gå videre over til de romerske bade, eller de såkaldte romerske bade. Der er der nogle mosaikker bevaret. Og det er også lidt specielt i en sydkort